20.000 kroners lån fra DER til det, du lige mangler. Med hans charme, hans smag, hans viden. You can't make great food without great ingredients. Skaber han magi. Hvorhen han tager hen. This is a massive, massive challenge. It's our way or no way. There needs to be some big changes. Heston Blumenthal er tilbage til efteråret. I Skoringen vil vi nu undersøge, hvorfor der bliver solgt så mange sko til kvinder, når det nu er børnenes dag. Ja, på børnenes dag er det jo ikke mig, der er vigtigst, så det bliver til nye skofusser til Janus og Mathilde. Ja, nu er der jo ikke rabat til mig i dag, vel, men de her, de stod bare og kaldte på mig. Og de her, de kaldte på børnenes mor. Ja, og så der de her, de kaldte på børnenes fars kone. Ja, også mig. Ja, kig ind til børnenes dag i Skoringen. Torsdag, fredag og lørdag har vi tilbud på udvalgte modeller. Du får to par børnesko for et pars pris. Intet modsvarer den renhed, som man får hos tandlægen. Men du kan få en tandlægeren følelse, hver gang du børster tænderne hjemme. Med Oral-B el-tandbørster. Det unikt formede børstehoved fjerner op til dobbelt så meget plak som en almindelig tandbørste. En tandlægeren følelse hver dag. Det danske folk har talt. 8 ud af 10 brugere anbefaler Oral-B. Lige nu har vi kampagnepris på en af vores mest populære tandbørster. Prøv den i 60 dage. Er du ikke tilfreds, får du pengene tilbage. Du kan lige nu få konditallet op med Jensens lækre fitnesskylling af saftigt og mørt kyllingebryst og vores store salatbar med masser af sæsonens friske og sprøde grøntsager til kun 99. Så har vi løbetøjet og slå rekorden i løb mod kylling på Jensens Bøfhus. Velkommen hjem til Elgigantens lave priser. Vaskemaskine fra Tyske Boks med hele 8 kilo til kun 37,99 bar 4200. Med 1600 omdrejninger og Variosoft skånetrumle. Se flere lave priser på Elgiganten.dk. Velkommen hjem og velkommen til Elgiganten. Farve, der falmer og vaskes ud af håret. Ellers tak. Elitalkolder vi fra L'Oreal. Intensiv næring. Høj UV-beskyttelse. Strålende smuk farve. Jeg elsker denne blonde farve. Elvital Color Vive fra L'Oréal Paris. En smukkere hårfarve igen og igen. We're worth it. Nu fortsætter vi i selskab med vores ven, terapeut og finansielle rådgiver Sandra i Boligjagt for nybegyndere. Bagefter skal vi møde en dame, der har adskillige tigre boende i sit hjem i dødbringende kæledyr. Og 21.05 lukker vi op for mandagsbiffen med Brad Pitt i Sleepers.